Vi har været i Gellerupparken med klassen. Vi er faktisk også i Gellerup nu. Ja. På Vildstedparken. Gellerupparken blev originalt bygget til at være luksuslejligheder. Hvor der var central varme og elevator. Men det endte med at være mange udlændinge, der flyttede ind i stedet for. I Gellerupparken er der 5 store befolkningsgrupper. Den største er folk med baggrund i Libanon på 33%. 14% har dansk baggrund, og 14% har somalisk baggrund. 7% har tyrkisk baggrund, og så 6,6% er kurdere. Vi var på besøg i en børnehave, hvor fordelingen af sorte og hvide var 50-50. 80% af Gellerupparken er flygtninge og indvandrere fra ikke-vestlige lande. 40% af beboerne er under 18 år, og 5% er over 65 år gamle. Indkomsten i Gellerup er 80% af dem, der bor der på overførselsindkomst. Det er en meget positiv udvikling, da tallet er dalende. Her ser vi et billede af, eller vi er lige henne ved børnehaven nu. Det er børnehaven, som vi er på besøg ved lige nu. Og der er lidt larm fra børnene. Spil bolden! Spil! Ahmed! Der er mange sociale udsatte i Gellerup, og det kan vi se på den her børnehave, hvor der allerede har været mange psykisk syge og arbejdsløse. Men ellers, nu skal vi her over i Storcenter Nord, City Vest, City Syd, hvor vi skal hen og se lidt på, hvordan det er, de handler herude i Gellerup. Og vi er næsten gået over, nu er vi ved at være der. Det er City Vest. Og der er mange her i Gellerup, som handler herovre i City Vest. Det er derovre, Gab. Vi skal til venstre her. Ja, så det er julebilleder. Nej, det er julebilleder. Der. Der er vist pyntet op til jul i dag. Og det er, der vi er lige nu, på vej ind ad indgangen i City Vest. Det der sker, det er, at vi skal være her lidt tid, og så skal vi alle sammen op og se en lejlighed her om lidt. Et eksempel på en 70'er lejlighed. Men prøv lige at filme det her i perspektiv. Som vi ser. Det her vi er nu. Ja. Nu skal vi være ved lejligheden. Vi skal op i en lejlighed fra 70'erne og se og høre lidt om, hvordan det var at bo i Gellerup. Lige deroppe. Lejligheden er deroppe, Gab. Ja, det er her lejligheden ligger. Det er oppe på parabolen. Jeg peger lige deroppe. Der. Så prøv lige vise den indeni, nu hvor vi går herop, så kan jeg lige filme. Først. IS. Find 7. etage. Det er meget interessant at være herude. Der er mange forskellige etniske grupper, og de ser ud til at enes fint. Så kommer vi
Det er en eksempellejlighed, som vi har været i, eller er skal til at være i nu. De har vist prøvet at holde den gamle stil, så det er jo sådan, det så ud, dengang det blev bygget. Ja. Det er sådan ser det naturligvis ikke ud i dag. Der er billeder af Allah og sådan noget overalt. Som I kan se, så er det lokale, vi er i nu. Hvis I kigger på baggrundsfarven, det er den samme, som det er her foran mig. Og det er nok det, vi skal til at se en film nu, så jeg kan ikke filme længere. Hej.